Jeg vil gerne forklare, hvordan man beregner opgaver med koncentration. Koncentration, det er det her symbol, store C. Og det er lige med N, som er stofmængden i det volumen. Så jo større stofmængde der er i forhold til volumen, jo mere koncentreret er det. Så hvis nu det er sukker, jo mere sukker i en eller anden opløsning, jo mere koncentreret er en opløsning. Så det er jo klart. Så er der en opgave hernede. Man blander noget natriumhydroxid med noget saltsyre. Det er noget base og noget syre, og de neutraliserer hinanden, når man får noget vand. Det er der så er det nye her. Og i den her opgave, der har man lige meget syre og base, sådan så det bliver neutraliseret. Så det er ekvivalente vinkler, så man skal sørge for, når man regner opgaven, at man har lige så meget base, som man har syre. Det har man sørget for her. Så nu står der så 10 gram natriumhydroxid. Okay, den har vi set før, fordi 10 gram, og hvad er nu det, hvad er det for en af alle de her symboler, jo, det er jo massen, så den kan jeg roligt skrive ind, 10 gram, sådan. Og det jeg gerne vil finde ud af, det er stofmængder, det vil sige, nu vil jeg gerne finde stofmængder af natriumhydroxid, fordi så kender jeg også stofmængden af saltsyre, fordi der står en foran der, og der står en foran der, så den er jo nem. Hvordan måden jeg finder stofmængden af natriumhydroxid? Jo, ups, der, jeg går ind. Finder molmassen af natriumhydroxid, og hvordan er det, man nu lige finder molmassen af natriumhydroxid? Der skulle jeg gerne have tabo her. Så går man jo der og kigger. Bla, bla, bla. Ja. Natrium, hvad er molmassen af natrium? Kigge. Og den driller lidt her. Sådan. Så kigger vi der. Natrium, den er cirka 23. Og O er 16. 23 plus 16. Det er 39. Og så 40. Okay, 40 gram mol, så skriver jeg det her. 40, og vi husker at skrive indholdet. Så hvad gør vi så? Vi siger lille m, de vil have med store m, fordi det er jo den der formel her der. Og så finder vi stofmængden. Så det skal være 0,25 mol. Sådan der. Så hvor meget HCl er der? Ja, der er også 0,20 mol, for der skal være lige meget af de to. Hvad ved vi så om den her HCl? Jo, vi ved, at der er 10 milliliter, men hov, milliliter, det er jo lidt noget nyt noget, det vil ikke sådan støtte så meget for. Det er jo ikke N, hov, skal vi huske det lille N, det er jo ikke N og lille M og store M, nej, det er volumen, 10 milliliter. Så nu laver jeg lige en I mere hernede, og så skriver jeg volumen, 10 milliliter. Og så er det så spørgsmålet, hvis nu jeg kender stofmængden og volumen, så kan jeg udregne koncentrationen. Hvad er den? Ja, koncentration, det er stofmængden. Ah, så kan jeg finde den. 0,25 divideret med 10. Det skulle være 0,025 divideret med 10. Men og det er jo sådan lidt noget mærkeligt noget, fordi at der står milli der. Så det her, det er så mol per milliliter. Så det bliver faktisk også, at det er 1000 gange større, så det bliver faktisk 25 mol per liter. Sådan det. Det bliver så koncentrationen. Man kan i stedet for det der lille m skrive 10 minus 30. Eller man kan her skrive sådan lidt. Hvad med det, hvis man synes, det er mol per liter. Det kan også skrives som 25 molar. Det vil sige, har vi det store M her, så mol per liter er også molar, og symbolet er store M. Det er ikke det samme som det der store M. Det der store M, det er molmassen. Så det er noget helt andet. Så der er to store emner, der godt kan forvirre lidt. Sådan kan man regne de her opgaver. Det vil sige, hvis nu man ved noget, hvis det er massen, man kender, så det der, og
hvis nu det sådan noget med volumen eller koncentration, man kender, så bruger man den der formel. Så man skal lige vælge sig, skal jeg vælge den der formel, eller skal jeg vælge den der formel. Det kan komme lidt an på, her kan I se, at der står S der, det vil sige, at det er et fast stof. Så er det jo i det her opvær. Her der står der AQ, det vil sige, at det er opløst i vand. Hvis det er opløst i vand, så har det en eller anden koncentration. Så er det de der. Det er det, man bruger. Men ellers er princippet det samme, man udregner stofmængden, så vi hjælper stofmængden. Derover og ser stofmængden med de andre. Den her opgave er lidt let, fordi hvad får man med stofmængde på den modsatte side? Ja, man får 0,25. Hvad er det samme for, der står 0,25? Der står jo 1 foran dem alle sammen. Så der er ikke noget med, at man skal gange med 2. Eller der står ikke sådan 2 der foran. Så den er lidt lettere. Det er sådan, man kan løse